Hej og velkommen til den her video. Ja, vi står her med Naja. Og det er min hund, Magnus' hund. Er hun ikke sød? Vi skal lave sådan noget godbidkastning. Vis noget godbid, Naske. Sådan noget der. Som vi kaster ud i græsset. Og så kan I se, hvor den Naja hun søger. Så se, hvordan hun finder Ja. godbidder. Er det en af gangen, eller er det alle på en gang? Alle på en gang. Okay. Vi filmer her. 3, 2, 1, kast! Du kaster den. Har du kastet den? Ja. Så har jeg allerede fået den faste godbid. Anden godbid. Jeg har fået den for mange godbidder. Okay, jeg tjekker, om der er flere tilbage. Nej, hun er i stor jagt. Min hun er så dygtig, at den ikke behøver halsbånd på. Det vil sgu aldrig væk. Gemte du ingen egentlig, Askild? Nej. Nå, du kaster bare. Jeg vil så ikke lige tilbage efter en. Jo. Vi har fundet en her. Nu skal lige se, om man kan se den på kamera. Det er den der halvøj, der er lige der. Der var den. Kan I se? Nej, det var skam ikke en god bid. Det var bare et blad. Nej, de skal søge lidt efter. Kast den lidt rundt omkring. Så vil hun efter dig. Hun kigger også nogle gange. Hun har fundet mange godbidder. Hun har fået mange godbidder. Okay. Godbidder. Der findes godbidder. Og kameraet ryster lige nu, og jeg løber efter hende. Hun er meget hurtig. Hun leder. Du kaster på sådan nogle her. Nej, kom her. Hvad er der? Hun kan lige gå og snuse. Vi har fundet en. I kan se den der. Ja. Jeg ligger sammen med en godbid. Nej, kom lige herover. Nej, du kan søge her. Se her, Naja. Du kan søge herovre. Kom. Det er Nej, jeg har fundet. Det er dig lige der. Hun finder den. Hun fandt den. Så går vi lige. Med en lille smule hjælp af mig. Og Aske, du vidste du egentlig, hvor godbiden du har lagt der? Jeg ved, hvor jeg har lagt. Jeg har sådan lagt en zigzag. Det er ikke sådan en... Nej, hun leder på stor fuld knald på. Så har du fundet dem alle sammen. Det kan skam godt være. Nej, hun fandt en der. Øj, hvor hun var god. Jeg tror, hun har fået færden af noget andet for endnu. Du har ikke kastet nogen herovre, vel? Jo, nej. Nej, men... er færden af noget. Hun har færdig med noget. Så der må være flere. Vi følger efter Naja. Nu går hun op i lidt lundetempo. Undskyld kameraet. Hun fandt de 3 der. Det vidste jeg faktisk ikke lige lov. Der vil jeg faktisk heller ikke det nu. Jeg ved faktisk ikke, hvor du har lægget nogen af dem. Jeg har ikke lægget nogen der. Har du ikke? Nej. Og hun fandt ikke 2 mere, var det vist. Men det er... Sådan her var den en hund. Hun fandt lige en til. Der er en søgning. Aske, hvor mange puttede du på marken? Pas. Pas. Det vil sgu da ikke sige. Jamen, jeg ved ikke, hvor mange jeg puttede. Okay, pas. Aske siger pas til, hvor mange han puttede på marken. Jeg ved ikke, hvor mange jeg puttede på marken, men jeg tror ikke, jeg har noget. Hvis Naja har færden af noget, så... Okay, hallo? Jeg leder lige efter nogen. Ja, jeg går lige. Hun fandt en lige der. Hun tykkede i hvert fald på noget. Det kan også være, hun spiser græs. Ja, det var måske det. Ja, det tror jeg, det I får lige det sidste billede af mig. I får lige et glimt af mig. Fordi ellers har jeg slet ikke vist mig i den her video. Og jeg er det, der sagde, ja. Han er... Ja. Hej. Vi tager lige og laver sådan en klip med Naja. Naja! Hoved. Naja, sit. Sit.
Det her, det er Naja. Og det er Askild. Hvem er hunden? Jeg er rimelig sikker på, at ham jeg filmer lige nu er hunden. Prøv at vente om. Der er hunden. Nå, du ligner mest hunden. Vi ses! Hej! Fandt du den egentlig lige? Nej, du har kastet nogen herovre, vel? Nej. Så er færden endnu endnu. Har du en god bid? Nej. Jeg kan... Du bliver med at følge efter mig, så er nødt til at kaste. Jeg løber lige efter en til. En. Nej. Ja. Vi ses! Hej hej! Jeg tror, du skal løbe efter. Nej, jeg skal. Godt. Hej!